Belgien-nyt. Heino Hansen er klar med det sidste nye fra Belgien. Jepsi, depsi. Belgien kan ses fra munden. Vi har alle sammen siddet i skolen. Lærerne er kommet ind i klassen. Og man har tænkt, hvorfor i alverden går lærer altid så grimt tøj? Og hvad er der så fedt ved at have en fjeldrev som taske, når man er lærer? Men man har lært mange forskellige ting i skolen. De færreste ting får man brug for senere i livet. Man har aldrig haft brug for fysik, tysk, matematik, idræt, musik, håndarbejde, hjemkundskab, dansk, geografi eller engelsk. Men man lærte også, at det eneste, man kunne se fra månen, var den kinesiske mur. Hvis det er sandt, er det jo ret dumt at tage til månen, hvis det eneste, man kan se, er den kinesiske mur. For så kunne man jo bare være taget til Kina. Så jeg går ud fra, at man også kan se en hel del af månen op fra månen. Nu viste det sig, at det er løgn. Det eneste, man kan se fra månen, er nemlig Belgien. Belgien er lille og rund og reflekterer helt vildt. Det viser sig, at Belgien er latin og betyder lille spejlkugle. Vi stoppede en tilfældig mand på gaden. Han var fuldstændig ligeglad. Det var Belgien for i dag.